Så vil jeg lige vise jer, hvordan man får en Squeezebox radio til at afspille en AirPlay. Det er sådan, at jeg har installeret Raspbian på Raspberry Pi'en, og så installeret det program, der hedder Shareport, som præsenterer den her som en AirPlay enhed ud på netværket, der understøtter audio. Og så er den en sat op til, at audio outputtet på den, det er mini-jack-stikket. Og det mini-jack-stik, det vil jeg så forbinde om i, om i indgangen på squeezeboxen. Så hvis vi tænder her, så kan vi se, at nu står den i ganske almindelig netværksafspiller-mode. Og hvis vi kobler stikket i her, sådan, så kan vi se, at nu står den så i mini-jack-input-mode. Så vil jeg prøve at starte med musik på iPad'en, og det musik, det kan vi så selvfølgelig over i vores enhed se, at Raspberry'en, den præsenterer sig som Squeeze, fordi det er det, man kommer til. Og hvis vi vælger det, så vil musikken så begynde at komme. Vi kan se, at den præsenterer sig som Squeeze i stedet for iPad. Så det var egentlig, hvordan man fik en squeezebox til at afspille AirPlay.